Vi har haft et rigtig godt møde, der jo primært har handlet om, hvordan vi styrker patientrettighederne, altså så vi er sikre på, at alle danskere, uanset hvor man bor i Danmark, får et højt kvalificeret sundhedsvæsen. Jamen, jeg synes, vi har haft en rigtig god dialog med Dansk Folkeparti og Alternativet om, hvordan vi styrker patientrettighederne i Danmark. Og det er også vigtigt, at vi styrker patientrettighederne for nogle af vores ressourcesvage patienter, fordi det er dem, der i dag måske farer vild i systemet, og som er med til at medføre ikke bare geografisk ulighed i sundhed, men også social ulighed i sundhed. Sundhedsreformen vil jo betyde, at Folketinget bliver nødt til at gå ind og tage et stærkere ansvar i forhold til, hvad er det for nogle rettigheder, patienterne har, uanset hvor man bor.